Hej, en lille ting for at hjælpe jer, en bonusinformation. Når I skriver i Google Docs, så er det rart at vide, at I har en værktøjslinje her, hvor I kan få hjælp til at skrive jeres dokument. For eksempel her, uddannelsessystemet i Danmark tilbyder mange ting. For eksempel, og så kan man lære følgende. Og så, sådan her. Men så i stedet for bare at skrive sådan her, dansk, gå på universitet eller sådan noget, så kan man benytte sig af, at vi har den her oppe, der hedder opstilling med punkttegn. Og så gør man sådan her. Så kan man så sige sådan her, man kan gå i folkeskolen, man kan komme på universitetet, man kan få en uddannelse mere, når man har et arbejde. Det er gratis. Og når man så er færdig, så trykker man her, og så trykker man en gang til her. Men det er skatten, som betaler det gratis uddannelsessystem. Læg mærke til altså, hvordan jeg har lavet her en meget fin og nem gratis, punktopstilling ved bare at klikke her. Læg også mærke til, at jeg her kan lynhurtigt lave en overskrift, for eksempel her titel. Så har jeg min overskrift. Jeg kan markere den her med fed, således at man hurtigere kan se den. Eller jeg kan markere den her med en anden farve, for eksempel orange, hvis det skal være nødvendigt. Jeg kan altså bruge alle disse værktøjer heroppe til at formatere min tekst. Så det er en lille bonusinformation til jer.